Hej, velkommen til Tips & Tricks til HPI Jumpshot. I den her video der vil jeg vise jer, hvordan man udskifter bilens motor. Og jeg vil vise jer, hvordan man justerer gearmesh, altså det spillerum, der skal være med motortandhjul og det andet tandhjul, der sidder dernede. Og det kommer til at være en ganske hurtig og kort video, fordi det i virkeligheden er ufattelig nemt egentlig at skifte. Og der er ikke ret mange faldgrupper i det. Så følg med her. For en hurtig gennemgang af, hvad for noget værktøj man skal bruge til at skifte en motor på jumpshot, så skal du bruge en 7 mm top til at tage hjulet af. Så skal du bruge en 1,5 mm umbrago til det, der hedder piongearet inde på motoren. Og du skal bruge en 2 mm umbrago til resten af skruerne. Og så anbefaler jeg, at man giver den lille pinotskrue til den helt lille, der sidder inde på motoren derinde, en lille bit smule Loctite eller låsesikring. Og det er sådan set det. Så jeg har startet med at pille det højre baghjul af, så jeg kan komme til skruerne herinde til motoren. Og så har jeg egentlig også lige hævet et par motorledninger af. Motorledningerne skal bare hives fra hinanden. De sidder bare og klikker sammen hernede. Så nu er vi egentlig klar til at arbejde videre. Men jeg har også taget den ene af de her skruer ud til det dæksel, der sidder henover for at beskytte tandhjulene hernede. Så af med det. Sidde sådan lidt og bøvle herinde. Nogle gange skal man faktisk ind og have den skrue af, der sidder herinde, også for at kunne få dækslet helt af. Og det kan jeg se, det skal vi på den her bil. Sådan der. Pas godt på skruen. Og så kan vi få dækslet af. Herinde under dækslet, der sidder der her spurgear. Der sidder det, der hedder et piongear. Og så sidder motoren egentlig skruet på fra den her side af, og så hænger den her om på bagsiden om. Så for at få motoren ud, så skal vi lige have løsnet de her tandhjul af herinde. Og så det gør vi. Og sådan der. Så jeg starter med at løsne den, og så kan jeg se, om jeg kan få den rykket fri. Der, så skete der et eller andet. Sådan der. Nu er den fri, og så kan jeg få skruen helt op. Sådan. Prøv at undgå at miste skruerne. De er nogle lidt specielle skruer, de her. Du kan se, de er meget store hoved på dem. Og det er fordi, de bliver spændt i noget plastik, så for ikke de skal ødelægge plastikken. Så har man sådan set lavet lidt større. Sådan der. Ja. Og her har vi synderen. Den her motorhat, den er simpelthen død. Den har været for varm eller er slidt op. Jeg kan faktisk se, den ser rigtig slidt ud indeni. Det kan være svært at se på kamera, men den har altså... Man kan i hvert fald høre det, at den har det ikke så godt mere. Og den er død. Den kører ikke videre, så der skal en ny en på. Det er heldigvis, som I kan se her, nemt at skifte, og motoren koster heller ikke ret mange penge. Så det er jo bare ganske glimrende. Gear, der sidder på enden af motoren, det kan man bare tage af. Og væk med det. Jeg erstatter den med en anden motor her. Så jeg starter egentlig bare lige med ganske løst lige at sætte gear på her. Jeg har ikke spændt eller noget endnu. Og så kan vi prøve at montere den her motor i. Den skal vi lige ind på plads. Og så skal man lige line op, sådan så at man kan se, hullerne til skruerne nede igennem de andre huller hernede. Det kan være lidt tricky, men den er der altså, tror jeg. Jo, se, den har fat. Og så skal vi have den sidste motorskrue. Og lige nu her, der skruer jeg dem egentlig bare sådan mere eller mindre løst i. Og det gør jeg jo, fordi vi skal lige have lavet nogle justeringer og noget, sådan så tingene sidder korrekt. Spænde det lidt mere. Og lige løsne lidt igen. Så nu kan jeg rykke motoren sådan frem og tilbage hernede. Og det er sådan set det, vi skal. Fordi vi skal jo have den ind, så den sidder korrekt inde på det store tandhjul hernede. Og det, jeg leder efter, det er, at tænderne i tandhjul, de må ikke sidde så langt væk fra hinanden, de ikke kan gribe. De må heller ikke sidde så tæt på hinanden, at de sådan er helt låst sammen, fordi så kører det helt vildt stramt, og motoren den kommer til at blive sindssygt varm, og batterierne smelter, og alting går i stykker. Så ikke for langt, og ikke for tæt. Så det vi leder efter, det er, at det er så tæt som muligt, hvor der stadigvæk er lidt frirum, sådan så at det kan bevæge sig frit. Og det kan være lidt svært at visualisere. Der er flere måder, man kan gøre det på. Nogle de bruger det trick med, at de løsner motoren, sætter et lille stykke papir imellem her, og sætter den sammen igen. Det er egentlig et ganske udmærket trick. Det bruger jeg ikke. Men det må I meget gerne gøre. Det, der er vigtigt, det er bare,
at når man er færdig, så er der et lidt lillefuldt spilrum dernede i. Og nu prøver jeg lige at være stille, og så rykker jeg. Kan I høre, det klikker? Den lyd leder jeg egentlig efter. Og så rykker jeg det lidt rundt. Men det, der er sådan et plastiktanjul her, som det her, det er ikke 100% lige. Det kan godt være støbt lidt skævt. Det er meget normalt. Så jeg kan høre, det egentlig kører fint, og det føles fint. Jeg kan se, det kan bevæge sig en lille smule. Det er egentlig det, jeg leder efter. Så nu prøver jeg at spænde det her. Og der rykker den sig faktisk en lille smule. Så nu skal vi lige prøve at se her en gang, når jeg så spænder det. Om den så stadig er god. Ja. Det er den. Spændende. Perfekt. Så har vi noget andet, vi skal justere. Og det er jo det her tandhjul her. Det kan jeg jo rykke fra side til side. Så hvis jeg løsner det igen, så kan jeg jo sådan køre det sådan her. Kan I se det? Så der vil jeg jo gerne have det til at sidde et eller andet sted, hvor det er fornuftigt sådan lige. Så lige sætter bilen ned, sådan der omkring, ikke? Hvor den er midt på tandhjulet. Og så gør jeg faktisk lige noget helt tredje også. Fordi den her lille skrue, som lige falder af nu her, som er mikro lille, der bruger man en halvanden umbraco der. Den kunne jeg godt tænke mig lige at give noget låsesikring. Nogle kalder det Loctite, skruelim, you name it. Bare lige en lille bit smule. Jeg tør lige overskuden af. Bum. Sådan der. Og så skal vi lige have den her til at sidde rigtigt igen. Og det er vigtigt, at man skruer skruen her på det flade stykke på motoraksen. Og den her, den kan man altså ikke spænde ret hårdt. Den skal bare lige spændes til. Og så er det egentlig bare at samle på samme måde, som at man skilte ad igen. Vi skal lige have dækket på. Det var det. Så nemt er det at skifte motor på en jumpshot.